men det er ikke I will ask as questions, you will drive the car. Godt. Og så har jeg lyst til at sige where to, men baseret på empirisk materiale indsamlet over alle de biler, vi har delt gennem årene, så kører jeg til den nærmeste McDonald's. Er det acceptabelt? Ja. Yeah. Lad os gøre det. Jeg tænker. Det er valgkamp 2022. Og så kunne vi have gjort ligesom vores kollegaer, som kører ture med politikere, og så kan politikerne sidde og ævle om, hvad de mener og ikke mener. Men der har vi bare vurderet, at det er lettere, hvis man tager politikerne ud af ligningen, og så fortæller verden, hvad vi mener. Så det, der kommer til at foregå nu, er Bertel og jeg. Vi kommer til at tage samtlige partiformand. Og så leger vi med tanken om, at de bliver statsminister, eller i hvert fald minister, og skal have en ministerbil. Så vi finder den ministerbil. Vi kører, hvis nogen der passer. Skulle ikke have bemærket det i en relativt stor bil. Vi kører nemlig i default-valget. Den, som hvis du bare siger ja tak til at blive minister og ikke tænker dig mere om, ja, vil få udleveret Audi A8 L. Fordi den er lang. Nå, og så er det selvfølgelig en plug-in hybrid. Og den er lige blevet facelift sidste år og kan nogle tricks, som den ikke kunne før. Men det kommer der til at være en selvstændig testvideo om, fordi nu handler det om folketingsvalget. Og det vil sige, at der er 14. Der er 14 mænd og kvinder. Der er ikke nogen af dem, der definerer sig selv som hverken eller hvad. Nej, der er nok nogen. Hvis jeg svarer lidt langsomt og så videre, så er det, der er simpelthen så meget tryk på heromme, at jeg lige er nødt til at og finde ud af, hvordan du skal sidde og varme og massage. Der er bare virkelig mange muligheder. Og jeg tror sgu også, man kan have ski med. Det er et argument for, hvorfor ministre ikke bør have sådan nogle biler her, for de kan ikke koncentrere sig om at være ministre, når de skal sidde og rode med de der ting. Jeg tror for eksempel lige, at jeg skal tænde for mit lys. Det gør jeg så herinde. Imens vil jeg gerne introducere første politiker. Jeg synes, vi skal starte hos Dansk Folkeparti. Morten Messerschmidt. Skal jeg have maritim eller kontur? Det tør jeg ikke sige. Det ved jeg ikke. Du kan slet ikke koncentrere dig. Du kan bare skal lave videoen selv, mens du sidder og leger på bagsædet. Ambiente belysning. Det skal jeg, for nu er det Morten Messerschmidt, og der er nok nogle bakkesangerinder, der skal smøres. Hvis vi forestiller os en verden, hvor Morten Messerschmidt han kommer i Folketinget, end sige for... Det gør han jo helt sikkert. Ministeransvar. Ja, lad os nu se. De skraver altså i skrivende stund ned omkring spærregrænsen. Men jo, han kommer ind. Men ministeransvar, det er usandsynligt. På nuværende tidspunkt. Men det skal vi ikke vurdere. Vi skal bare lade som om. Vi lader som om. Ja, fordi jeg synes, du for hurtigt, det er, fordi du kender præmissen, og så forventer du, at seerne kender præmissen. Jeg har sagt helt stille og roligt, hvad præmissen var, inden du begyndte at ævle om Audi A8. Vi kørte i. Jeg sagde, at vi skulle finde, hvis will du vil ask the questions, you will drive the car. Godt. Men nu skal vi i gang med Morten Messerschmidt. Morten Messerschmidt. Hvis nu han bliver minister, hvad vil han så køre i henne? Jamen det er det, du starter med at svare. Oha. Jamen, altså, det er jo latterligt, fordi Morten Messerschmidt, han vil jo køre en tysker. Det vil han formodentlig. Og det er jo ikke kun fordi, at han deler navn med et kampfly fra 2. verdenskrig. Gang jægerflysproducent. De var bare gode, de kampfly. Det var skide gode, små Messerschmidt. Men jeg tror, Morten Messerschmidt, han vil køre S-klasse. Ja. Men det vil de fleste nok ende på. Yeah. Jeg tror bare, Morten Messerschmidt, ikke? Han har sådan en... han kører lidt en politik, hvor det handler om, at der skal være penge... Altså, man skal sådan lidt spare lidt, forstå på den måde, at der skal være penge til de gamle og til varmen, og vi skal stå sammen, og nu er det krisetid og sådan ting. Så jeg tror, jeg vil smide ham i en brugt bil. Og det er selvfølgelig lidt en curveball. Ja, skulle det være en sådan en åben Mercedes for 30. Ja, det er for meget faktisk. Men nej, ved du hvad, jeg vil smide mig. Jeg synes, han har, ikke godt være, han har et tysk efternavn, ikke? Men han har også sådan en klassisk britisk sådan landadel afgangse med hans hat og hans... Jeg ser ham i sådan en Jaguar XJ. Ej, det kunne man 90'erne. Godt. Ja, det kunne man også godt. Fordi så viser han samfundet, at han har kun købt ministerbil til 300.000 i stedet for en til 3 millioner. Og samtidig så skal han have det der svung. Altså han kunne ikke... Thulesen Dahl, han kunne godt have kørt i noget almindelig familiebil. At Thulesen Dahl, det ville være sådan en demonstrativ Corolla, ikke? Ja, men det skal Messerschmidt ikke bede om. Det skal Messerschmidt ikke bede om, og det kan godt være noget... Så jeg smider ham, med XJ'er fra 90'erne. En gammel Jaguar, det kunne godt ligne. Han er jo også, en stor opera aficionado og så videre.
Og ja, det kunne også være en Maserati Quattro Porte. Ja, men det er, ja, eller måske snarere i virkeligheden tror jeg så noget gammel Citroën kom er rigtig stor. Yeah. Han har jo engang sagt, det var en af de få kloge ting der undsluppede den mand i min bog nogensinde. Det var på et tidspunkt hvor han sagde om vin, at det er jo ikke alle franske vine der er gode. Nej. Men alle gode vine er franske. Ja. Og på den måde, der kunne jeg godt se ham, ja, i sådan en, sådan en et gammel hydraulisk... Ja, DS'er eller en SM'er. Ja, præcis. Ja, præcis. Nå, godt, det var ham. Så er det Messerschmidt. Så er det Nye Borgerlige. Pernille Vermund. Og der må jeg bare sige, jeg går lige til stålet med det samme og kaster hende ind i en Lamborghini. Ja. Urus, høj, neon, grøn. Fordi... Og man kan jo godt lave en sjov i dem. Den behøver ikke hævebøk. Nej. Den kunne man godt lave, hvis man var til den slags. Det er sådan, at vi heldigvis men får sofistikeret her. Men, det er, men hun er, du ved godt, hun er ligeglad. Det skal bare være, det må godt være flashy. Man skal ikke være bange for at stå ved det. Og så vil hun sikkert også gerne give en hånd med at køre nogle af de der flygtninge til grænsen. Ja. Hun har sådan en hus, der er god plads bag. Vi kunne få nogen afsted. Nej, jeg er ked af at sige det, men det er altså mere, jeg tror, hun er en Corvette-pige. Det kan godt være. Jeg men lige stabil Corvette, det ville jeg også på en eller anden måde have sympati for. Jo, men jeg tror, at den der italienske flair, jeg tror, det kan noget. Jeg tror, det stem i kommentarerne. Pernille Vermund, Corvette, Urus, hvor er vi hen? Ja. Hold kæft, hvor den kører godt, den Urus. Her bil. Jo, men Urus, den er både flashy, og så det er jo også en bil, der skider på konventionerne. Det er Corvette'en ikke, eller hvad? Nej, for den er sådan lidt mere traditionel i designet. Det er godt nok en sportsform, men den er ikke på samme måde. Virkelig, altså Lamborghini er et mærke, der gør en dyd af, okay, I gør det der, og det er det her, man alle sammen er enige om, vi gør. Godt, så gør vi det her. Ja, alright. Oh. Det er simpelthen, det er... Og oh, med alle mulige andre Lamborghini'er, måske lige Urus. Er jo ikke så radikalt. Nej, men så kan hun ikke køre flygtninge ud. Nej, så kan hun tilføje, at der skal være plads til at fylde bagagerummet op med syge. Det tænker jeg. De kommer ind den vej, så skal de ud den vej. Godt. Ja, det er rigtigt. Nå, hvem er den næste? Så er der Kristendemokraterne, Marianne Karlsmose. Karlsmose. Så kendte hun nemlig. Jeg så hende i fjernsynet på et tidspunkt i starten af valgkampen, hvor hun havde været lidt under radaren i noget tid. Jeg troede, det var en... Der gik lang tid, før jeg forstod, at det var en kvinde. Nej. Jeg troede, så det kan være, hun er binde. Nej, det er også lidt prøv at vi er gået ned ad en sti. Ja. Der du er gået ned ad en sti. Upolitisk korrekt. Men det er fint nok, så fortsætter vi ned ad en sti. Ja. Men Marianne Karlsmose. Jeg vil sige, at jeg synes simpelthen, at en Citroën Berlingo, det er den helt rigtige bil. Og det siger jeg af den helt simple årsag, at hvis hun gør, som det meste af det parti har gjort, siden det blev stiftet, så vil der være behov for at kunne transportere mange mennesker til en billig penge. Og der tænker jeg bare, at det er perfekt. Samtidig med, at de er sådan meget bløde og politisk korrekte og sådan noget, så det der med en Berlingo, en elektrisk Berlingo, det tror jeg er, når man ikke mener, at jeg har noget andet. Prævention, det er, så er det bare der, man ender. Ved du, hvad jeg tror? Nej, hvad tænker du? Marianne Karlsmose, hun skal købe en folkevogn. Ja. Og det skal hun, fordi det er nogle af dem, der holder prisen bedst ved gensalg. Og sandsynligt, hvis hun får en ministerbil, hun skal ikke have den ret lang tid, så hun skal have en, der holder prisen godt. Som brugt. Det er også et argument. Folkevogn. Det var Kristendemokraterne. Så vidt dem. Må de hvile i fred. Så er der Venstre. Den ved du, hvor du Jakob. Sagde man en gang. Ellemann. Jakob Jensen. Ellemann Jensen. Der er sådan rimelig... Det er... Jakob, han er... han vil... Udenbart ikke, så tænker jeg, han vil tage en S-klasse, ikke? Fordi det er bare... Det er livet af landevejen. Selvfølgelig skal han have en S-klasse, fordi hey, nu er jeg statsminister, og så skal jeg have det bedste af det bedste. Men det, man nogle gange lige skal huske på, det er, at Venstre har jo stadigvæk, trods alt, et ret stort jysk bagland. Mm-hmm. Og det viser sig, når man går ned i tallene, at en Mercedes S-klasse kun må trække 2100 kilo på krogen, mens den, vi sidder i nu, må trække 2300 kilo på krogen. Og det alene gør, at han er over i en Audi. Jeg siger lige noget, hvis stemningen fordi... bliver lidt mad i bilen lige nu, så er det fordi Henrik, han har pruttet, og det stinker helt vildt, det men han, godt han tro. Bærer den fuldstændig det, rent. Det er solrød. Det er faktisk læst et sted, at Greve Kommune, det er så stramt nu i Greve Kommune, at de har ikke længere tænkt sig at bruge ressourcer på at fjerne tang nede på stranden. Nå. Og jeg tror, det er det, vi har fornøjelsen af lige nu. Så siger vi det. Bruger jeg jo rødlig, så jeg ved, hvordan rødden tang lugter. Og det lugter præcis sådan. Godt. Hvad siger du? Ellemann? Ellemann. Jeg tror, nej. Jeg kan godt se, hvor du er henne med træk. Jeg tror bare, at
For Jakob Ellemann, der betyder det ikke ret. Der betyder indhold meget lidt i forhold til, til form og overskrift. Og derfor så vil han skide på, hvor meget bilen reelt kan trække. Man kan kun tænke på, hvilket signal den sender. Og derfor så vil hans ministerbil være en Range Rover. Bundemandens bil, men ja. Også sådan... Jo, men det er ikke på grund af trækket. Det er på grund af signalen. Det er sådan lidt en herregårdsbil. Nå, vi er lidt fine på den, men vi kan også godt lide bønder, og vi skal kunne komme ud på en mark og blive rigtige mennesker og alt det der. Og så fordi Byvenstre lige skal have en lund, så bliver den plug-in hybrid. Ja, det kan vi godt. Så kan Frederiksberg også det vil godt sige. Noget, ikke? Jeg har hørt, altså Range Rover er jo den bedste bybil, der findes. Hvis du er i tvivl, der er et link til en video hernede under. Ja, når jeg kan sige, det er den bedste bybil. Det var det vildeste. Der findes ingen bedre bybil end Range Rover. Nu bevæger vi os ned af et tidsspor. Det var godt. Et tidsspor, inden vi er halvvejs igennem kandidaterne. Så er det, må jeg se her på min liste. Nå. Pia Olsen Dyhr, SF. SF. Fucking hell. Vi tager på den gamle Heimer campingvogn der. Hvad vil Pia Olsen Dyhr køre? Jeg smider hende ud på dybt vand i en Hyundai Ioniq 5. Og det gør, at den simpelthen også er en elbil. Det skal hun bede om. Og så er der god plads til børn, og dem skal der være plads til. Og så går de rigtig meget op i børns trivsel og de unge menneskers psykisk velbefindende. Ja. Det er ikke sådan rigtig godt. Og der synes jeg, en bil som Ioniq 5, den er sådan en bil, når man sætter den til trafikken, så bliver man lidt glad. Selvom man ikke går op i biler, så er det sådan en bil, der ligesom vækker eller andet i en. Ved du hvad, så det jeg vil sige? Et fattigt bidrag til børn og unges mentale velvære, det er at køre dig i nogle biler, som får folk til at blive en smule glade. Jeg er næsten enig. Ja. Jeg vil også sige, at hun vil køre en Ioniq, men hun vil køre ur-Ioniqen. Fordi hun repræsenterer ligesom et parti, som godt kan lide også at være lidt frisk, men de rammer den bare ikke særlig rent. Vel? Nej. Så på den måde, så er det sådan lidt, at vi skal også være med på det der grønne lort, og så køber vi jordens grimmeste og dårligste bil. En grovfist uden pickles og ketchup. En hvad? En grov? Grovfist. Nej, det skal jeg ikke, fordi det bliver noget svineri. Nej, det kan jeg sgu godt have. Grovfist? Ja, grovfist. Ingen pickles, ingen ketchup. Den findes der ikke? Jo. Du skal bare sige det, når damen hun ellers kommer. Men skulle ikke være en dame, der snakker til mig nu? Hallo? Grovfist? Altså en vegetar? Den står ikke på listen. Nej, bare sig det. Hun ved, hvad det er. En grovfist uden pickles, uden ketchup. Ja. Hvad skal du have? Og hvad skal du have med her? En flaske vand. Hej, jeg skal gerne bede om en grovfist uden pickles og uden ketchup. De har ikke robrød lige nu. For helvede, så skal vi bede om 2 McBacon uden pickles. 2 McBacon uden pickles, så. Det er til synes, det første gang, Henrik kan. Og en flaske vand. Ja, tak. Og en flaske vand. Yes. Nej, ved du hvad, det tror jeg bare det. Tak. Så vi vil klare det, og vi fik klaret Pia Olsen Dyhr. Tror du Pia Olsen Dyhr vil? Det er jo også meget, altså som politikere, de kan jo godt køre ind. Du forventer, det, at jeg det betaler? Her, det her, eller hvad? Er det ikke dig, der kører bilen? Jo, det kan jeg godt. Jeg skal nok betale på min egen mad. Hvad hedder det? Jo, altså jeg tror, at de fleste ministre selv, de mest grønne og sundhedshellige, Sikander Siddig-agtige typer, de vil da, de laver det den her. Det er ikke den første A8L, der er rullet her ind igennem. Det tror jeg det. Men vil Pia Olsen Dyhr køre bacon? Din menu, 2 McBacon. Ja. Og hvad? Sikander vil ikke. Nej, men det er en venstre. Det kunne godt være venstre. Hvorfor har jeg egentlig ikke noget lille foldebord herom? Det kunne jeg da godt have haft. Men det er da ikke, det må du selv have. Jeg vil have et foldebord. Hold op med det. Hej. Hold op. Yes. Hvordan kan du se? Nej, ellers tak. Ja, bare giv mig. Tak. Godt. Nå, så fik jeg den alligevel. Ja, men det er fordi, at den var den printer. Ja, lad os da gå videre til Frie Grønne. Sikander Siddig. Det er fedt, du siger det, for jeg kan efternavnet. Det fumler jeg altid i. Jeg sender Sikander ud på en Christiania-cykel. Ja. Og det bliver en eller anden slags uden batterier, for det skal være så fræls, som det kan blive. Og batterier, det er både kobolt fra minerne i Kongo, og det er alt muligt. Jeg er enig. Sikander, han kan ikke andet end cykel Christiania-cykel. Nej. Og så har han fået nogle børn til at male den med sådan nogle flotte blomster og sådan noget. Og skrive børnemagt og fred på jord og sådan noget. Præcis. Mm. Det bliver han skideglad for, at vi har valgt til ham. Så lad os blive ude på den fløj.
Jeg tror, han er indtil videre ham, der føler sig bedst repræsenteret af vores udvalg. Han er sådan lidt, ja, det er præcis. Fedt, mand. Hvor kan jeg få den hen? Hvornår må jeg hente? Lige præcis. Så skal vi lige have dine burgers. Så tænker jeg, at vi rammer... Der er en mand til at starte med der. Yes. Fedt nok. Den tak for det. Lavet. Så tænker jeg, at vi rammer... Det er fedt at være minister. I sidder bare herovre og kravler ind. Så tænker jeg, at vi skal snakke om Maja Villadsen, Enhedslisten. Maja Villadsen. Den lille finke. Det er så perfekt at snakke om det, når man får to burger med Jørgen. Tak i lige måde. Og mærk det, Maj. Jeg mærker, at Maja Villadsen, hun skal have en Dacia Spring, fordi den er lille, den er grøn, den kører helvedes til. Det er lige meget, for hun skal aldrig nogensinde forlade Brokvartererne i København, fordi der vil ikke være nogen vælgere. Der er ikke nogen, der ved, hvem hun er uden hun kan det. Nå alle hendes vælgere på en opladning i den der bil der, og det er genialt. Og hvis hun får gennemført en politik, så skal hun være glad, hvis der er råd til en Dacia Spring på ministerbilsbudgettet. Så det tænker jeg lidt ikke kan plus, være plus, at Maja Villadsen, hun skal jo ikke, hun skal jo ikke sidde herom, hvor rigtig minister sidder. Hun skal jo køre selv, fordi hun er socialist, og man skal ikke have tyne. Nej, det kunne man jo se i Sovjetunionen. Der havde de jo aldrig nogensinde chauffører eller noget som helst. Det der er med socialister, når de først får lov til at komme ind og køre ministerbiler, så skal de bede. Det går sjældent særlig godt med socialismen, lige så snart der er en ministerbil i udsigt. Nej, det er det. Men det var rimelig let klaret. Det var hurtigt klaret. Så kan man godt med en McBaker. Så er der Søren Pape Poulsen. Søren Pape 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 Poulsen. Konservativ. Ja. Han skal have en Volvo XC60 SUV. Fordi et, når man er så relativt uheldigt anlagt som han er, så er det godt at have en bil, så når man kører galt, så kommer man ikke særlig galt afsted. Søren Pape, han kører fandme i sin galt. Og så, og så er det vigtigt, tror jeg, at, at den skal godt være grøn, fordi de kan godt lide at i seneste sæson grøn. Ja, den skal bare være grøn i lakken. Men den skal også helst have en stor motor, som man kommer frem. Ikke? Så de der 400, jeg kan huske, hvad den har, 450-60 hestekræfter, det passer perfekt. Så det er en performancebil lidt skjult som en økobil. Og så breder alle airbagsene. Der tror jeg, skulle han selv have noget af baglandet, hvis han gør det. Jeg tror, jeg vil køre ren diesel. Ah, for de er jo, de har jo så kan sig selv op som ja, en, jo, de prøver, så er det sådan, at den er faktisk filter. Ja. Og der er ikke noget rigtigt i det. Nej. Og så kan han så ikke få en Volvo, fordi de har ikke diesel længere. Nå nej, nu har han fået den brugt. Ja. Det må være sådan der. Sådan der, Søren Pape. Det er Søren Pape. Der er ikke nogen endnu, der kører i den, vi kører i. Nej, det er der faktisk ikke. Hvilket beviser, at vi ville være bedre minister, end de fleste af dem, formoden, der bliver vi er i hvert fald bedre til at vælge biler, men det er så også det, vi slår os op på. Så er der Franciska Rosenkilde fra Al. Franciska, skønne Franciska. Alternativet. Og jeg er sgu lidt i tvivl. Det skal i hvert fald være en elbil, det er klart, ikke? Men jeg er lidt i tvivl. Nej, skal det overhovedet det? Jo, fordi det skal være enten er du ude i noget, der ikke er biler, som med de to andre, der er meget sådan miljøpolitisk frelste. Men jeg tror alligevel, at hun... Hun skal have en bil, en elbil, men det skal være en lille. Det kan godt være sådan en sådan Zoe eller sådan noget. Ej, prøv at se. Franciska Rosenkilde, hun skal have sådan to papkasser, og der er skruet grydelåg fast på den forreste, og så kan hun sidde ind i den og løbe prudlet med munden og lade som om hun er med, uden rigtig at være med. Det er selvfølgelig rigtigt. Er det altså det er helt seriøst? Så kan hun sidde og stemple. Så kan hun låne et stempel af nogle af de voksne, så kan hun sidde og stemple lidt også ned i sin bil. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja, så kunne man kunne også godt tage valget, Francisca. Man kunne også give hende et sted midt imellem de to andre. Man kunne godt give hende en Nihola cykel, men så med elmotor. Ja. Sådan ligesom. Det er rigtigt. Synes jeg. Det går godt. Så er... Det er også et anemisk valg. Passer godt. Godt. Så er der Inger Støjberg fra Jyllandsdemokraterne. For søren Inger Støjberg fra de fine talonger. Fy for. Ja. Ved du, hvad hun skal have? Ja, det ved jeg godt. Hun skal have... Det kan vi ikke sige her. Hun skal have en dieselmotoriseret Skoda Octavia. Fordi ude i Hadsund, der er man ikke flashy. Og man ved, hvor man får meget for pengene. Det skal være fornuftigt. Det skal faktisk være så fornuftigt, at det bliver snusfornuftigt. Snusfornuftigt. Og nævn mig lige en bil mere snusfornuftigt. End sådan. Og det skal være en diesel, fordi det der plug-in hybrid, det er en døgnflue. Og det kan ikke fås elektrisk, og det er der heller ingen grund til. Nej. Fordi... Det er rigtigt. Og hun har jo engang snakket med en bundmand, der sagde, at det var meget værre for miljøet at køre el. Det var det nemlig. Så hun får en helt almindelig snusfornuftig Skoda Octavia. Ja. Det kan der sgu ikke være to meninger om. Så er der Radikale Venstre, Sofie Carsten Nielsen. Og man har lidt lyst til at give hende en Volvo, ikke? I forlængelse af... Det kan hun jo ikke, så vil hun bestille sig til at hun stå og vræle som vælte elevrådsformand. Ja, men du kan få elbiler. Men jeg tror, ved du hvad hun får?
hun får en Tesla. Og det gør hun den simple årsag, at hvis der er en bil, der bare matcher Østerbro segmentet, hvor jeg fornemmer, at hun stadigvæk kan rykke kort stemmer. Hun gør det. Hun rykker ikke en skid på Østerbro længere. Det var da helt tilbage i Nassers dage. Ja, jeg tror stadigvæk. Rigtig cool og det skal være politisk korrekt, og så må det godt være cool, uden man nødvendigvis stiller sig helt ind i sagerne. Hun kan ikke vide, at Tesla ikke længere er det coolste mærke. Det er fordi, du ikke følger med dansk politik til sydland. Fordi jo, jeg siger Tesla Model 3. Lad mig høre, hvad du siger. Det er jo long gone, særlig. Nu er det jo kun den der vestjyllandske ravkæde-junta af lerpottemager. Så er det jo en lille fiesta, som du... Det er jo sådan noget, min mor ikke med grydefrits og nye hofter, som bare er helt vild med patchwork. Det er jo de eneste, der stemmer radikalt efterhånden. Og hvad skal det så være? Hvad bilen matcher det? Så er det Berlingoen lidt, ikke? Men det duer ikke, fordi at den er elektrisk. Nej, det er en... det er sådan en... Nu kigger jeg lige frem, det er meget sjovt. Fordi det er faktisk den der, ikke? Bare i lilla. Ja, men det er den, vi tester. For et Fiesta. Se testen henunder. Den er også nede i teksten. Sofie Carsten Nielsens drømmebil. En 3-cylindret 1,1 liters Ford Fiesta med lilla lak. 1,0. Men ellers så er vi enige. Tillykke med valget, Sofie. Det var fandme flot klaret. Hvad med den næste? Liberal Alliance. Alex, Alex Van Opschlag. Facebook-opschlag. Ja. Så vil jeg gerne starte. Okay, han skal den bliver sjov. Han skal have en åben i 11'er. Fordi ved du hvad? If you've got it, altså, jeg kan sidde sådan der hele vejen, nu når jeg kører. 100%. Ved du hvad? Jeg har arbejdet. Jeg har knoglet røven af bukserne. Jeg har fortjent til den her bil. Jeg har alle de år, hvor jeg boede mine forældres... Jeg har kraftedeme betalt min skat. Præcis. Da jeg boede mine forældres forældrekøber, derfor sad jeg til en husleje til 0 kroner. Ja. Og investerede alle min SU i aktier og var heldig. Nu har jeg råd til den her bil, så fuck jer. Ja, med ingen løgn. Og hvis du gør ligesom mig, og tænker lidt på dig selv, så kan du også selv få lov til at køre på Jeg synes bare på en eller anden måde faktisk, at jeg godt vil lidt mere hen i Maserati-land her. Fordi de er lidt mere flashy. Der er ligesom lidt mere at snakke om form og ikke mindst larm. Altså, og ikke så meget indhold. En Maserati-motor, ikke? Det kan Alex van Facebook-opslag altså virkelig godt lide i en 40 km zone forbi et plejehjem og en børneinstitution. Sådan lige med røven hængende lidt ud over cykelstien. Der er Maseratien bare mere ham. Men vi er enige om, at den er åben, og den er halløj. Jagt succesen, så kan du blive så meget. Ja. Godt, jamen så er vi jo fuldstændig enige der. Åh, ja. Hvad fanden mangler vi ud over mor Mette? Der er en lang. Der er flere. Hvorfor skal vi have så mange politikere? De er uduelige alle sammen. Der er ikke en af dem, der kan noget. Lars Løkke glemmer vi også. Jeg tænker, jamen, de kommer alle sammen. Jeg tænker, vi tager Mette Frederiksen nu, ikke? Kan du tage mor Mette? Ja. Ja. Og der... Altså, hun skal jo bede om sådan en her. Og det er der ikke nogen tvivl om. Men det er ikke det, hvad hun skal bede om. Nu er det også der bestemmer. Ja, nu er det også der bestemmer. Jeg var tilbøjelig til at sige golf. Fordi hun skal have en bil, der ikke skræmmer nogen som helst. Hun skal, som Danmarks største parti, hun skal få så mange som muligt til at tænke, der er ikke så meget her at være sur over. Men jeg tror faktisk, hun ender i en Opel Astra. Fordi hun er også sådan lidt den der Facebook-ting, ikke? Hvor hun er både lav på steg, og det er... Så hun skal have en elektrisk Opel Astra til nogen grund ind i byen. Og så skal, hun have en diesel radio, under Jylland. Så skal radioen være sat fast på en sang med Anne Dorte Michaelsen. Ja, ja, når ikke andre hører, men den kan jo godt. Når ikke, så har den i Bluetooth, så kan hun jo godt lige hook op med det musik, hun rigtig godt kan lide, som ingen ved, hvad er, fordi at det ikke det fortæller fokusgrupperne altså, ikke? Jeg tror, at den bil... Det kunne også have været en Peugeot 308, men den der Stellantis-filosofi med, at du har et design, og så kan du proppe alle mulige drivlinjer ind i det. Og det skal være sådan, der er alfa. Det giver noget. Jeg er nok bare et lidt andet sted. Ja. Jeg er da nok sådan lidt, at hvis jeg var Mette Frederiksen, så tror jeg, det ville være en hummer. Og ikke sådan en produktionshummer. Mm. En militærhummer. altså sådan godstykkelse. Fordi Mette Frederiksen, hun vil jo gerne ud og møde de rigtige danskere. Problemet er, at de rigtige danskere, de er fucking trætte af Mette Frederiksen, så hun er altså nødt til at have noget pansret. Ja, det kunne være. Så men, det er en BMW M113 men, eller en Hummer. Men vi ender jo bare tilbage i den her A8'er, og sådan så bare... Ja, og så er det selvfølgelig bare, den kan du også få panser. Ja, præcis. Sådan bare stadig sidder panser, ikke? Det er det, hun skal bede om. Med sådan noget bumpegulv og sådan nogle tykke ruder. Men man kan forstå det, den er så lækker, den er. Den er sygt fed, den kører over den godt. Smooth, den bil her. Ja. Det er meget godt valg med det. Er det fint? Alcantara i dørene og dybe, dybe puder inde bagved, så man kan sidde og slå knæet ind i munden. Ja, det er... Jamen... Vi mangler stadig Lykkefar. Ja, så bliver det tid til Moderaterne. Lars Lykke, det er den sidste her i listen. Ved du, hvad jeg tror? Helt ærligt, så skulle Lars Lykke bede om en Bentley
det er en af de eneste biler, jeg kan huske, hvor der stadigvæk er, du får dem med, altså ikke sådan en her plastikindsats, okay, men der er et cigaretlogo stadigvæk. Ja, det er rigtig rigtigt. Og ved du hvad, han har fortjent det. Han har været statsminister i så mange år, og han kan godt lide det der luksusshow. Der var noget, kan du huske CCGI, eller hvad det hedder? Ja, CCC. Ja, han fløj jo hele første familien på første klasse. Ja, men ved du hvad, han har fornemmelse for det gode liv. Og ved du hvad, det synes jeg ligesom, man skal... Og han er også noget der til, hvor han ikke er så meget signalpolitik længere, ikke så meget bullshit. Nu tror jeg egentlig bare, han vil own det. Han har haft en killer valgkamp. Han skøjter ind med 12% af stemmer eller andet. Ja, det gør man jo. Og så har han, han fortjent en fucking Så skal han have en fucking Bentley. Og hvis der så endelig er nogen, hvis Ekstrabladet bare ikke kan give slip, så kunne jeg godt se Lars Løkke stå et eller andet sted og sige, om det er jo altså også, dybest set er det jo bare en folkevogn. Ja, præcis. Så lige de kommer så sådan prøver lige sådan lidt rygsvømning der, ikke, som ikke er nogen, der køber. Og basically så er det altså, den her Audi A8, vi sidder i, den deler jo masser af basis teknologi med hvad hedder det, Flying Spur. Ja, præcis. Og således så kan man faktisk føre stamtavlen helt tilbage til en Golf. Ja, det kan man. Og man kan også sige, at de ender alle sammen. Altså det giver rigtig god mening. Overordnet set giver det faktisk god mening, at alle politikere ender i en Audi A8. Ja, det gør det jo. Altså det er virkelig. Selvfølgelig er der den her bil, som er den fortrum. Altså, og så har de nogle gange forsøgt sig med. Kan du huske dengang, da var det Martin Lidegaard, der var miljøminister, og han købte en Tesla Model S? Ja, det er rigtigt. Det gik af helvede til, fordi han kunne aldrig tage til Jylland og møde. Nej, præcis. Og de der ting, det ved de godt. Det kan være sådan, som den her, vi sidder i nu, en 60 TFSI. Jeg skal lige prøve noget, nu vi er her. Det er altså fedt nok. Ja, ja. Så sidder man her. Hvis man ikke har kaffekopper og pisse lort, lugter de. Lidt. Det er fordi, du sidder og skider i bukserne, så må jeg hæve dem. Ej, det er ikke. Og nu er vi lige, nu er vi 10 km længere fra kysten, så du kan ikke undskylde dig med tanglugte. Det er pisse fedt. Ja. Og på den bombshell, så tror jeg egentlig bare, at vi igennem har et godt valg. Alle politikere, og skulle I være tvivl, hvad I skal køre i, så kan I bare se den video her. Og husk at stemme. Ja, det er vigtigt. Det er lige meget, hvem I stemmer på. Om du så stemmer blankt. Gå ned og stemme. En blank stemme er den stærkeste stemme. Ikke mindst til det her valg. Så stem røven ud af bukserne, der er 14, om ikke er så blankt. Jo, der er mange stempunkter, de er alle sammen nogle tumper. Hvis ikke du kan finde nogen, der passer dig, så er du simpelthen for sart. Nej. Næste valg, der lover vi at stille op. Vi lægger et link til vælgererklæringer i description below. Men tænk en gang. Vil du hellere være politiker, end du vil være motor? Nej. Det er fordi, du ved, at vi ikke bliver valgt. Det er fede ved det. Forskellen på vores job og politikernes job, det er, at der er ikke nogen, der siger også imod. Og det er fordi... Altså jo, nede i kommentarerne altid, så er der altid en eller anden knoldespark eller andet. Men du ved, det kan vi jo, det kan vi jo vælge at ignorere. Vi skal ikke stå ansigt til ansigt med folk. Vi kan bare rable løs i det uge. Jeg har engang mødt mand. Og der er ikke en Klim Kjærsgaard, der står og beder sig om at holde vores kæft. Det er så dig. Og så er nogen, jeg gider godt være med at opbryde hinanden. Ja. Nej, vi gider ikke. Jeg har engang mødt en mand, som sagde til mig i den virkelige verden, at han har købt en Renault Talisman på min anbefaling. Der kunne jeg mærke... Det var dengang, vi lavede de der... Jeg kunne mærke ansvarsået så tungt på mine skuldre, at jeg virkelig... Der tog jeg en principbeslutning om at tage mit job ekstra alvorligt. Så det er faktisk ikke så gratis en omgang at være motorjournalist, fordi man kan være skyldig. En eller en mand, han hælder 300.000 af hans privatøkonomi ned i en fransk bil, som havde nogle ting, der var meget fede, men det var ikke... Så vi tager det alvorligt, og jeg tror, at verden er bedre tjent, men vi er motorjournalister, som tager vores job alvorligt. Det er ikke, fordi vi ikke tager vores job alvorligt. Det var sandelig ikke det, jeg ville frem til. Det var bare dejligt, at der ikke skal sidde nogen fra 5 andre partier rundt omkring, for de andre sidder herinde og råber og skriger i munden på os. Det er det. Skal vi lige have et hurtigt gæt, Henrik, på hvor mange kommentarer, der kommer på den her video, omkring, hvad der sker med ens ben, hvis man kører galt, når man sidder sådan, som jeg sidder lige nu? Det gør der først nu. Nej, fordi de ser ikke med så langt. Men lige snart lader fødderne op, så pauser de videoen og gas til. Du går ikke sådan, det er mere dem, der sidder på forsædet med benene op i forruden. Det er rigtig skidt. Jeg tror altså helt ærligt også, det her det ender galt. Ej, for den er så langt, den her bil, den er crumple zone foran, den tager så meget stød. Det er jo ikke, fordi bilen kommer ind. Det er, fordi det er mere, hvad der ender med mig, når jeg får... Når man stanser så bræt, at man, når man knalder ind i nogle andre, så ryger begge benene jo af. Jo, men så er jeg jo død længe inden der. Det kan vi da håbe. Ja, så er jeg ligeglad med det. Godt. Tak fordi I så med. Kan jeg hænge jer? Husk at følge på Gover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